opmærksomhed. Aktionærer i Amagerbanken fik i dag svar på, hvorfor banken kollapsede, og det skortede ikke på gruopvækkende forklaringer fra den tidligere ledelse. For eksempel har banken lånt penge til et leasingfirma med sikkerhed i 2.300 biler, men banken fik ikke nogen papir på bilerne, og nu er 300 af bilerne væk. Banken har også ligget inde med ikke tinglyste pantebreve for 1 milliard kroner. Desuden har banken lånt milliarder ud til risikable ejendomsinvesteringer. Bankens krak betyder, at 70.000 aktionærer har mistet deres penge, og blandt dem et ældre ægtepar fra Kastrup, der købte deres første aktie i 1952. Vores forhold til den Amagerbank har været unik. John og Ellen Fleckenstein har været kunder i Amagerbanken i længere tid, end de kan huske. De første bankbøger, vi havde, dem fik vi i dåbsgave. Den første aktie blev købt i starten af 50'erne. Siden er der kommet mange flere til, men i dag er de alle sammen værdiløse. Mit tab kan gøres op på den måde, at jeg inden misæren opstod omkring banken, kunne have solgt den for omkring 100.000. Nu håber de, at dagens stormøde med banktoppen Kan du finde indgangen? Ja. Er det her? Ja. Kan afsløre, hvordan deres bank blev skubbet langt ud over afgrundens rand. Det var interessant at høre, hvad de har at fortælle. Om den gamle bank har løjet for os, har stået noget under bordet. Aktiernes værdi blev 0. Hvorfor blev aktionærerne ikke advaret? Ved ledelsen kræve den tidligere direktørs millionbonus tilbagebetalt, og kan aktionærerne lægge sag an mod banken? Jeg kan godt forstå, at der er mange aktionærer, der vil have undersøgt, om der er muligheder for et juridisk ansvar. Det har jeg stor forståelse for, fordi man må jo sidde med en mærkelig fornemmelse, når man har tegnet aktier så kort tid før et sammenbrud. For John og Ellen Fleckenstein gav mødet et helt nyt syn på familiebanken. Det var rystende at høre, at man ikke har fået tinglyst og 300 biler, der forsvinder uden man overhovedet har styr på det. På vejen hjem, et smut forbi filialen gennem et helt liv. Der sidder bestyren. Og så et blik på en fremtid uden Amagerbanken. At man har aldrig forestillet sig den tanke, at den skulle holde op. Det har man ikke. Så det er en underlig tom følelse, må man sige. Det er endnu uvist, om Amagerbankens aktionærer vil anlægge et gruppesøgsmål mod banken.